Hej, jeg hedder Maj-Britt Bergmann, og jeg er ejer af sisterunica.dk, som er smykker med mening. Grunden til, at vi har det navn, som vi har, det er faktisk, fordi vi gerne vil have, at vores smykker de skal have mening. Jeg har længe beskæftiget mig med chakra og deres betydning, og mest set i et psykologisk udviklende perspektiv. Jeg interesserer mig for, hvordan vi bliver påvirket for farverne, og hvordan vi kan bruge farverne bevidst til at få nye vaner, nye måder, nye udfordringer. Jeg tænker, at jeg har snakket med mange mennesker, hvor vi har snakket om, hvad der har været deres yndlingsfarve, eller hvilken farve de ligesom har været optaget af. Og det har været rigtig, rigtig spændende, og det, jeg har fået rigtig meget ud af det, det er, hvor sigende det har været for, hvad for nogle temaer, der ligesom har været deres fokuspunkter i deres liv, der hvor de er lige nu. Og de er blevet klogere på, hvor de måske kunne sætte ind i forhold til at måske få nogle nye måder at gøre tingene på, nogle nye handlemønstre, eller en ny måde at opleve nogle situationer på. Og det kan man gøre gennem at arbejde med farverne bevidst. For eksempel så har jeg valgt at tage en blå farve på her, og det har jeg valgt at gøre, fordi at det er halschakraet, som det repræsenterer, og det er det chakra, som har fokus på kommunikationen. Altså den blå farve, turkise farver, har fokus på tydelig kommunikation. Men det mener jeg, og at man får sagt fra, når man kan mærke, at nu har jeg opnået min grænse, eller nu går du ind over min integritet, og jeg har brug for at sige fra. Ind i et personligt rum, som man ønsker skal være personligt. Samtidig med det kan man også øve sig i at sige til, fordi netop det der med at have nogle vaner, det kan faktisk gøre, at vi ikke får sagt til nogle ting, som vi måske faktisk har lyst til. Vi har måske påtaget os en rolle og fået en rolle, som vi faktisk ønsker at gøre op med. Det kan man gøre via at sige ja til noget, som man måske før sagde nej til, men man faktisk ønsker at lave om på, eller lige pludselig være en del af. Samtidig med det, så for mig at se, har tydelig kommunikation også noget med at gøre, at man får sagt det, man måske sådan kan gå og putte lidt med, fordi det måske er for svært, eller fordi at det virker for udfordrende for en at tage det op. Og der tænker jeg, at den blå farve kan minde os om, både på et bevidst og et ubevidst plan, at hvis jeg nu holder fast i at få det her sagt på min måde, som jo kan være forskellig fra person til person, så er jeg mere tro mod det, som jeg faktisk ved, jeg skal sige, både for min egen, men også for mine medmenneskers skyld. Alt det her omkring farver, for der er også en masse omkring, hvorfor nogle farver vi fravælger, og hvorfor vi gør det, ønsker jeg at fortælle meget, meget mere om. Jeg har valgt at koble det sammen med et smykkekursus, hvor vi kan lave øreringe og armbånd og halskæder, vi kan lege med læder og alt muligt andet, knyt. Det gør jeg i nogle smykkekurser, som jeg afholder her i vores villa i Ryomgård. Jeg vil gerne have hold på minimum 4 personer, og man betaler for et kursus og for de materialer, man bruger. Jeg har meget fine materialepriser. Ønsker du at komme på sådan en hold, så ring til mig på 24 80 29 80, eller send en mail på sisterunica@gmail.com. Jeg håber rigtig meget at høre fra dig, og få gang i de her kurser rigtig meget. De første 4, der tilmelder sig, får kurset gratis, så jeg også får en øvebane og noget ballast i at kunne gøre det rigtig godt. Men vi ses. Ha' det godt. Hej.